Det her det er en besvarelse af modulopgave 2,2a, som handler om immunforsvar, vaccination og influenza. Jeg har 4 figurer, jeg skal forklare. Jeg skal identificere, beskrive og forklare, hvad der sker på de her figurer. Og jeg tager starten med figur 1, der handler om immunforsvarets respons på en virusinfektion. Jeg skal identificere, hvad der står, hvad der vises på figuren. Jeg skal beskrive, hvad det er, figuren viser, og hvilke strukturer det er, man kan se. Og så skal jeg afslutningsvis forklare, hvordan det specifikke immunforsvar aktiveres og bekæmper den her infektion. Så jeg finder lige figuren frem. Her har vi de forskellige figurer, vi har her. Det er virus med sine orange små antigener på sig, på sin overflade. Så har vi en makrofag, som er en ædecelle. Vi har en T-hjælpecelle, en B-lymfocyt, nogle antistoffer her, plasmaceller, B-huskeceller, T-huskeceller, T-dræberceller, endnu en makrofag, og sidst så har vi en inficeret celle, som har præsenteret antigener på sin overflade. Det kroppen gør, når den er inficeret, det er, at hvis en makrofag finder en af de her små viruser, så fagociterer den dem. Og fagocytering, fagocytese, det er en fin måde at sige på, at makrofagen egentlig æder den her virus, og viser dens antigener på sin overflade. Det der så sker hernede, det er, at makrofagen har gjort netop det. Den har fagociteret virusen heroppe, og nu har den vist dens antigener på sin overflade. Den første celle, der så reagerer på makrofagen og dens fagocitese, det er T-hjælpecellen. Makrofagen her, den har et overfladeprotein, som hedder MHC2, som kan bindes til en receptor, der hedder CD4, som T-hjælpecellen har. Der er også nogle andre, eller en anden, der hedder det receptor, et overfladeprotein, vi også skal tage højde for senere, men jeg forklarer det. Når hjælpecellen, T-hjælpecellen, den har identificeret det her antigen, så sender den signalstoffer til resten af immunforsvaret, og det er så nu det specifikke immunforsvar går i gang. Den sender nogle specielle signalstoffer til B-lymfocytten, som har til opgave at den B-huskeceller og plasmaceller. B-huskeceller, de er med til at huske det antistof, der blev dannet imod det her specifikke antigen. Plasmacellerne er så med til at producere de her antistoffer. T-hjælpecellen danner også nogle T-huskeceller selv, og gør mere eller mindre det samme. Udover det, så sender T-hjælpecellen altså også signalstoffer til flere makrofager om at gå ind og finde de her viruser, altså finde dem og fagocytere dem derfra. Sådan så at kroppen kan beskytte sig mod infektionen, så den ikke spreder sig. Så har vi også en T-dræbercelle, som har det her andet overfladeprotein receptor, jeg nævnte før. Den har nemlig CD8 receptor, hvor almindelige celler har MHC1. Jeg er egentlig også ret sikker på, at de har MHC2, men da CD8 kun kan binde sig med MHC1, så sker der en forbindelse her. Når T-dræbercellen så igen identificerer, at antigenet er på den inficerede celles overflade, så bliver cellen tvunget til apoptose, altså celledød. Og det var sådan set det, der er på figuren her. Man kunne også godt lige nævne hernede, at det der sker med antistofferne, det er, at de sætter sig på virusens antigen og lammer den derfra, så den ikke kan fungere som planlagt, intended, kan man sige. Så har jeg den næste figur, figur 2, den viser antistofdannelse ved første og anden gang, man er inficeret. Igen skal jeg identificere figuren og vise, hvad der står og hvad der er på den. Jeg skal beskrive, hvad jeg forklarer, hvad akserne viser på grafen, og skal forklare, hvad de fagtermer, som ses på figuren er, og hvad de betyder, altså antigen, LGG, LGM, primær og sekundær respons, og skal jeg forklare figuren ved at inddrage min viden om, hvordan det specifikke immunforsvar reagerer på en virusinfektion. Grafen er hernede. Her ser vi op af y-aksen LG-koncentration i blodet, eller antistofrespons koncentration i blodet hedder det. Og så hen ad x-aksen har vi tid målt i dage. Hernede kan vi se vores første stimulering med antigen, og her kan vi se anden stimulering med antigen. Den blå graf her, den viser koncentrationen af LGM, altså antistof M i blodet, og den røde viser så koncentrationen af antistof G eller LGG i blodet. I første omgang, når vi bliver stimuleret med et antigen første gang, der producerer vi relativt langsomt antistoffer. Det første antistof, der er på banen, det er LGM. Det er ikke lige så effektivt som LGG.
Det er også derfor, vi ser, at produktionen eller koncentrationen af LGM i blodet, den falder i takt med, at LGG den stiger. Når kurven er ved at falde af igen, så er det fordi, at vi sådan set har bekæmpet det antigen, der er i kroppen, og vi vil blive raske igen. Så den periode, der hedder dag 0 til dag 14, eller dag 12 i virkeligheden, cirka, det er de dage, vi føler os syge, og vi er så mere eller mindre raske på 14 eller 15 dage. Herover så kan vi så se vores anden stimulering med det samme antigen. Her producerer vi meget hurtigt antistoffet LGG, meget hurtigt, mest effektivt, og så producerer vi også en smule LGG. Og det har noget at gøre med, at LGG som sagt var det mest effektive af de to antistoffer, lige mod det her specifikke antigen går ud fra. Og så er der en langt højere koncentration i blodet, så vi ikke behøver at føle os syge. Det er også derfor, vi har en immunitetsfaktor, skal vi tage højde for. Så anden gang vi møder et stof, som vi ikke har mødt før, så er vi mere eller mindre ikke syge, fordi at kroppen kender det, og de her T-huskeceller og B-huskeceller er med til at gøre noget ved antigener så hurtigt. Ja, det var sådan set det med figur 2, så er der figur 3. Igen skal jeg snakke lidt om identificere figuren, ved at fortælle, hvad den overordnet viser, og den viser noget om vaccination. Så skal jeg beskrive, hvad der ses på figuren i virkeligheden, hvad der ses på dens akser, og hvad der er forskellen på den røde og den blå kurve. Og så skal jeg også forklare figuren ved at inddrage min viden om det specifikke immunforsvar. Her har vi grafen. Op ad y-aksen, der ser vi koncentration af antistof i blodet. Hen ad x-aksen ser vi tid målt i uger. Den blå kurve her viser første injektion af antigen, og det er andet møde med vores antigen. Første gang vi møder et antigen, nu kan jeg næsten ikke huske, hvor jeg kom til. Første gang, eller anden gang vi så møder det her antigen, så producerer vi antistof langt hurtigere, derfor har vi en høj koncentration. Og den blader sig ikke rigtig ud. Jo lidt, men ikke specielt meget. Det skal også lige nævnes, at vi kommer nok ikke til at blade ud til 0 på noget tidspunkt. Fordi vi altid vil have en smule antistof i blodet. Det var sådan set det. Så har jeg den afsluttende diskussion. Det er opgave figur 4. Jeg skal læse artiklen fra Aktuel Naturvidenskab, som har titlen Influenza, menneskets uforudsigelige følgesvend. Så skal jeg forklare influenza, antigen, drift og skift. Forklare figuren her selvfølgelig. Hvis jeg starter med antigen, drift og skift, så er det to begreber. Antigen, drift, det er med til at forklare, hvordan at antigenet, eller virusens antigen i virkeligheden ændrer sig over tid. Så det er en evolutionsproces i princippet. Det kan også være gennem mutation. Så det er sådan set det. Antigen skift til gengæld, det er, når influenza eller en virus går hen og begynder at inficere og smitte en anden organisme, end den plejer at gøre. Så det kunne være fra fugl til menneske eller omvendt. Her på figuren, der ser vi menneskevirus her langs venstre side, og højre side, der har vi fuglevirus. Udover det, så er influenza delt op i tre forskellige gruppetyper, eller influenza-klasser. Der er influenza A, B og C. Her har vi C, som i virkeligheden kun kan smitte, ikke kun kan smitte mennesker, men kan smitte både mennesker og dyr. Og A og B kan smitte dyr, og det er sådan set det. Den spanske syge starter ud med at være en menneskeinfluenza. Den går så hen og har noget genomvæltning i og med, at vi har fuglevirusen og menneskevirusen her, der går ind og inficerer den samme celle. De deler så noget af deres arvemateriale med hinanden, og bliver så til en ny virus, altså H2N2. Det sker igen i 1968 med H3N3 i Hongkong, og igen i 1997 med H5N1. Og det her er en af de primære årsager til, at det kan være svært at danne en vaccine eller behandling mod viruser. Fordi de netop kan udvikle sig og mutere sig over tid, fordi de netop kan skifte organisme. Altså de kan gå ind og inficere andre organismer, end de plejer at gøre. I og med man ikke rigtig ved, hvad for nogle antigener det er, man skal danne antistoffer imod, så kan det være svært at danne en langvarig og effektiv vaccine, der giver immunitet over længere tid. Og det er lidt et problem, men det er også en af de ting, der gør lægevidenskaben lidt sjovt og lidt spændende, i og med at der er altid nogle ting, der ændrer sig. Ja, det var min forklaring, det var min besvarelse af modulopgave 2
kommer 2 af.